Og du er født i går. Ja. Hej. Ej, bror, Du er fucking lækker med på din snap. ja, bror, mand. Sådan er den bare lige. Nå. Og må jeg lige låne den cigaret, nå? Nej, jeg kan fornemme, at vi synes, det er kedeligt nu, når jeg ikke drikker mere, eller hvad fanden? Skal jeg blive ved med at drikke? Jeg går ind på Rusland for at finde... Hvad var det? Jeg går ind på Rusland for at finde hende med patterne igen, så skriver jeg. Patter, patter, patter. Patter, patter, patter. Patter, patter, kusse, patter, patter, kusse. Hold da kæft, han må være på noget, ham der. Kusse, patter, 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 kusse, din mor. Jeg ligner ikke min mor, bare lige så du ved det. Jeg har ikke min mor. Men du ligner din far. Det kan godt være. Jeg har 2 fædre, så... Ej, for satan altså. Nice. Ja. Det er mega nice. Min fucking pik er så hård, altså. Er det dansing? Hej. Der er ikke nogen... Hvor mange russer er der? Der er 216.000. I går, hej. Hey. Fuck, du er pæn med på en snap. Tak. Ja. Self altså. Damn. Men jeg skal lige skrive den. Så er vi sådan der. Tak. Den bliver jeg nødt til at den der. Den bliver jeg nødt til at den der. Den bliver jeg nødt til at den der. Skal jeg at den der, eller hvad? Ja. Eller så du hende der? Seriøst? Eller? Ja, hvad? Så du hende der? Ja. Hun er fucking lækker, ikke? Ikke rigtigt. Jeg tror, hun gav mig en fake snap, bare for at pisse mig af. Det tror jeg nok ikke. Kunne du ikke lide hende, eller hvad? Ej, Laura! Det havde min kusine, det er et no-go. Hun lignede faktisk også lidt min kusine, men... Er det min kusine? Jeg skal fucking gå. Okay, jeg tror også, jeg skrider nu. Ej, klokken blev egentlig mange. Hvad? Skal du søge gå med klokken? Klokken blev lidt. Jeg er kvart over altså, mate, jeg skal op i morgen, fordi at jeg skal... No shit, du skal op i morgen, altså du sover jo ikke for evigt. Jamen altså, jeg skal... Ja. Nej, det mente jeg ikke. Det mente jeg ikke, undskyld. Nu er du sur, er du ikke? Nej, det er fint, det er okay. Godt.